Ietske. Hvad så? Det er jo, vi skal interview nu, jo. Det er jo, hvordan... Ja, men så var lige at ordne noget. Nå, okay. Det er jo, for, altså, du er jo... Vi skal jo snakke om, at du falder til i Aarhus nu, jo. Nå, ja. Jamen, det er helt vildt. Ja, er det... Hvad er det fedeste ved Aarhus? Altså, det hele... Jeg elsker det, mand. Det er virkelig godt. Ja, det kan jeg se. Du savner ikke noget ved København, eller? Nej, det gør jeg ikke. Nej, okay. Jamen, skal jeg bare lade dig være så, eller vil du med ind i klassen, eller? Jo. Jeg tror, jeg tager den på andet. Nå, okay, jamen.